Dag. Har du tør hud eller dårligt immunforsvar, ligesom 20% af Danmarks befolkning, så skulle du måske overveje at få A-vitamintilskud. Det kan du få i mit firma, som hedder A-vitamin Europæisk Institut. A-vitamin er et fedtopløsningsvitamin. Der findes i alt 2 forskellige typer A-vitamin, retinoider og karotenoider. Er du enten utrolig gammel, gravid, eller drikker du utrolig meget, så er der stor chance for, at du er i underskud af A-vitamin. Det du kan gøre, det er at tage til lægen, få taget en blodprøve og få målt dit indhold af retinol. Selve A-vitaminen opbevares utrolig længe i kroppen. Derfor skal du passe på med ikke at få for meget dagligt. Lad os nu forestille os, det er en hverdagssituation. Hvor vil du finde A-vitamin hen i kosten? Det skal jeg sige dig. I kan blandt finde det i lever, æg og fisk, og til jer vegetarer, så kan I finde det i enten de orange eller helt mørkegrønne grøntsager og frugter. A-vitaminet har stor betydning for din vækst. Det hjælper blandt andet med at danne sædceller og smagsevnen. A-vitaminet er vigtigt for synet og appetitten. Det er en glad smiley.